Når du har sådan nogle... Det er ikke engang stærkt, mand. Prøv at ånde mig i øjnene. Ånde mig i øjnene. Nej, jeg gider. Nej. Ja, det er mega... Vi skulle have gjort det, da vi havde chili. Jeg synes, vi chili bare ikke også her. Så tager jeg vejret ind. Så har vi ikke fået det så. Krasten den her motherfucker. Den har vi spist. Jeg tror faktisk, det var mig, der spiste den der. Ja, fordi, prøv, han tog sådan det halve af en chili. Prøv hvor meget er tilbage. Så tager vi lige mine her. Eller ned med gulv til. Prøv den her. Jeg er ikke et skid tilbage. Party, ja. Fuck, plump. Lad nu med fucking gulvtæp, Søren. Party, ja. Party, ja. Fuck, jeg ser det var. Hvad sidder du og spiller, Søren? Tattoo. Party. Fuck! Der var verdens ende. What? Fuck! Party, ja. What? Hvad fuck? Så jeg har også set om ham der dreng der kunne sige, som alle de sms-toner på en iPhone, som der overhovedet er. Så bare sidde og kunne sige de lyde. Og så kigger han ikke ud på sin telefon og ser den video. Det er bad. Bad boy. Nej, det er bad boy. Party, ja. What the fuck? Hvad er det på? Så tæt på. Fuck, den bugger. Giv mig hash. Nej, det er ikke mit hash. Hash! Fuck, der var, min iPad er bare gennem alt det her tyggegummi her. Og så spise en pakke! Nej, slap dig af. Ja, sådan. Nej, jeg har kun den her bund tilbage. Ja. Du skal ikke se Christine Slot, mand. Slots. Det gør jeg heller ikke. Jo, du gør. Party, ja. What? Spiller Farming Simulator her. Ja. Må jeg ikke gøre? Farvel! Det lort. Farvel! Slap mig lige her. Farvel! Han er lige før, ikke også? Der sad jeg og holdt det her kamera op i 21 minutter. Ja, og nu klipper vi det her sammen, og jeg har holdt det i 3 minutter. Så sad jeg bare sådan her. Party, ja. Og det var kraftigt med hårdt. Hold kæft for den op. Prøv, han oplader til fucking hans computer her. Han brænder som et svin. Du skal... Det har været... Han kører bare. Det har været endnu... Han kører din station! Det har været endnu værre, hvis jeg har haft sådan en firkantet kæmpe klods. Farvel!